Jeg er sgu sikker på, at jeg skal til Europaparlamentet nu. Når man skal til EU-parlamentet, så er det faktisk 70.000 vælgererklæringer, man skal have. Ja, jeg kender vejen ud. Så vil man endelig prøve at gøre en forskel og gøre tingene gode igen. Kan man få lov til det måske? Nej, det kan man fandme heller ikke. Så skal vi sgu have skyllet al den dårlige stemning fra i går af os, dog. Fandme alle dage være vild med sådan en kold dukker, dog. Det kan noget. Det kan noget. Og ja, vi skal ikke hænge os i de bagateller omkring de vælgererklæringer og alt det. Det finder vi ud af. Det finder vi en god løsning på. Nu skal vi sgu ud og have en dukker. Nu skal vi have lagt et nyt program for i dag. Der skal ske noget ting og sager, kan jeg mærke. Det er en god dag, Morten. Det er en rigtig god dag. Er der kaffe på den kande der? Nej, ved du hvad jeg tror, vi skal i dag, Morten? Jeg skal ud og snakke med nogle unge mennesker. Finde ud af, hvad de egentlig tænker om det. For jeg tror helt ærligt ikke, de tænker en skid over det EU. Men jeg synes alligevel, der ligger noget med unge mennesker i fremtiden. Det er jo dem, der kommer til at skal styre alt det her en dag. Så dem skal vi altså have fat i. Og det er jo vores fælles projekt, EU, ikke? Altså det er noget, vi alle sammen skal kunne se os selv i. Derfor skal vi også lige høre lidt forskellige meninger. Ja, det er formand Hans Henrik Clemmensen ham selv. Hvad kan vi gøre for dig? Dag. Nej, den sag har jeg slet ingen kommentar til. Der er ikke noget at komme efter der. Hvorfor interesserer du dig for de gamle sager? Nej, men det har jeg ingen kommentar til. Farvel. Fandme ikke, hvad det ligner at ringe. Hvem var det? Nej, det er lige meget. Det er lige meget. Det er en journalist. Ja. Nej, det er vi ligeglade med. Nej. I dag er en god dag, hvor vi løfter os til nye højder, Morten. Det gør vi. Nu vil jeg hjem og have noget ordentligt tøj på, og så skal vi ud og møde nogle unge mennesker, Morten. Er du med? Så er vi så kommet ind til Storbyen, og det her, jeg tænker, der må være en masse unge mennesker, jeg kan komme til at snakke med omkring det EU. Fordi det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg er et par dage over 50. Jeg føler ikke, jeg har den nogen vinkel længere. Men det er der jo nogle unge mennesker, der kan fortælle mig, hvad det egentlig handler om. Og jeg kan sgu allerede spotte en hernede. Her går vi lige ned. Kom med, Morten. Unge dame, undskyld mig, lige forstyrre dem et øjeblik. Ja. Hvad mener du egentlig om EU? Hvad jeg mener om EU? Ja. Jamen, jeg synes, at EU er et fantastisk projekt. Det er helt fantastisk. Så du har en positiv holdning til EU? Du har simpelthen sat dig ind i EU? Ja, det vil jeg mene. Hold da op. Det er jeg lidt imponeret over. Det er jeg glad for at høre. Det er jeg bestemt. Men kan du ikke godt lidt følge mig ind, når jeg tænker, at dem der sidder nede i Bruxelles, det er jo bare nogle skrivebordstomater, der skriver alting på engelsk og på fransk, fordi de ikke kan finde ud af at snakke med hinanden. Nej, altså, jeg har egentlig indtryk af, at det er nogle rigtig hårdt arbejdende mennesker, både parlamentarikerne og alle de ansatte i både kommissionen og parlamentet og rådet og alle EU's organisationer. Jeg skal da lige love for, at vi har fundet en her, der faktisk har sat sig ind i sagerne. Hold da op, lille det. Det er jeg lidt imponeret over. Hvad synes du så egentlig sådan er det bedste ved EU? Der er mange ting, der er gode ved EU. Der er fri bevægelighed for varer og mennesker, hvilket er en kæmpe økonomisk fordel for alle lande i EU. Så er der mulighed for at bo og arbejde og studere i alle EU-lande. Og der er en fælles ambitiøs klimapolitik, som jeg mener godt kunne være lidt mere ambitiøs, men ikke desto mindre er den der. Og så en anden ting, det er fordi, jeg har arbejdet lidt med et lille projekt om, at jeg skal have et sæde nede i parlamentet. Så hvis alt går, som det skal, og det tænker jeg, det gør, så tror jeg faktisk, du kan finde mit navn på stemmesedlen til parlamentsvalget næste gang. Og hvad vil sådan en ung menneske som dig, synes jeg skulle arbejde for at du vil sætte kryds ved mig? Du skal arbejde for en endnu mere ambitiøs klimapolitik. Mere ambitiøs klimapolitik? Og du skal arbejde for en endnu mere ambitiøs politik for humanitær bistand til resten af verden og freds- og stabiliseringsindsatser. Ja. Jamen det vil jeg gå hjem og arbejde for, så tænker jeg. Ja.
Tak, fordi jeg lige måtte låne dig. Morten, vi skal lige hjem nu, tror jeg. Lige. Hvorfor mener de så meget om EU? Jeg havde da regnet med, at de var ravne ligeglade med det EU-politik. Det er sgu da altid det, jeg har tænkt, unge mennesker var. De vil da bare drikke nogle bajer og komme videre i deres liv. Jeg skulle da ikke regne med sådan, hun siger ord som forbehold og klimapolitik og stabilisering. Alle mulige ord, jeg ikke engang kender. Jeg tror i hvert fald lige, vi skal have en kop kaffe, inden vi skal have noget. Morten. Det var ikke lige det her, jeg havde regnet med. Jeg må snakke med nogle flere. Der må være nogen, der ligesom kan veje det op på en eller anden måde. Vi skal videre. NTB. Du tager selv din taske, ikke Morten? Velkommen til Kongens Nytorv. Nu skal vi ud og se, om vi ikke kan finde nogle unge mennesker herinde, der faktisk har en mening om, hvad der foregår nede i Bruxelles og nede i det der EU. Kom med, Morten. Bare lige med at finde dem nu. Jeg tror, jeg har spottet en herovre. Vi går lige her. Kom med, Morten. Med. Undskyld, pænt goddag. Må jeg lige stille dig et lille spørgsmål? Pænt goddag. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja, det må du gerne. Hvad mener du om EU? Det er vel okay. Det er okay. Ja, er det ikke... Vil du karakterisere dig selv som det, man måske kunne kalde sådan for sådan en positiv EU-borger? Meget neutralt, tænker jeg. Jeg er grundlæggende glad ved unionen, ja. Må jeg sætte mig ned? Det må du gerne. Nej, det er fordi, nu skal du høre. Jeg har simpelthen fundet ud af, at der mangler sådan en som mig nede i Bruxelles. Så jeg er ude for at finde ud af, hvordan får man de unge stemme i det her. Og ja, du er jo et ung og viril menneske, jeg er meget, meget sikker på. Okay, yep. Og derfor, så vil jeg jo gerne vide lidt mere om, hvad du egentlig tænker om EU. Jamen, i det lange træk, der er jeg først og fremmest glad for at blive kaldt for viril. Men i forhold til unionen, så tænker jeg, at den er god. Jeg er glad ved strukturen i det, og mange af de dele, der lægger sig op til, hvad unionen skal hænge sammen med. Ja. Noget af det, jeg tænker, som er noget af det, der er helt galt i EU, det er jo det her med, at det hele det skal foregå både på engelsk og på fransk, fordi folk ikke kan finde ud af at snakke med hinanden. Er du enig i det? Men har de tolke og oversættere til, at de kan ikke se du kan jo snakke dansk parlamentet, hvis du har lyst. Kan du snakke dansk i? Det ved jeg ikke. Men når det så kommer til sådan at gå ned i en stemmeboks, ned i en gymnastiksal på en slidt folkeskole, går du der ned, når der så er Europaparlamentsvalg, og sætter dit kryds? Overvejende ja. Nej, det gør jeg. Selvfølgelig gør jeg det. Synes du, det er vigtigt at stemme til det Europaparlamentsvalg? Jeg synes, det er vigtigt som borger at stemme, ja. Betydningen af stemme er måske ikke så stor, men det er vigtigt, ja, at stemme som borger. Det er en borgerret, du har, så den skal du udføre. Nu skal jeg simpelthen høre dig. Hvis du skulle sætte kryds ved mig til et kommende parlamentsvalg, hvad skulle jeg så arbejde for? Nedbringe gælden i medlemslandene. Jo. Hvordan gør man det konkret? Du ligner en, der har en løsning. Der er flere løsninger. Til at starte med, så kan man bare overholde de gældsregler, der findes i forvejen. De fleste af landene har en alt for høj gæld, og nu begynder man så at gældsdele, så at vi hænger på andre nationers gæld. Og det er mod EU's regler, og det bekymrer mig meget, fordi det er en gældsspiraler, man vil. Så hvis du skal have min stemme, så skal du love mig, at du vil være med til at prøve at sænke den offentlige gæld i unionen. Jo. Gik da meget godt. Hvad fanden er det for en ungdomsgeneration, vi har fået stablet på benene der, hva'? De tager ansvar, de har fandme da en mening, de vil arbejde for ting. Hvad den mand, han ikke vidste om gæld? Altså, og klimapolitik, stabiliseringspolitik. Jeg vidste sgu ikke, der var så meget dernede. Ej, det havde jeg fandme ikke set, det der. Det havde jeg fandme ikke lige regnet med. Som jeg sagde, jeg havde regnet med, at de var ravne ligeglade med alle sådan nogle ting. De gik op i at få nogle billige bajer og holde noget fest og gå i noget fredagsbar og købe nogle aldelslejligheder. Men nej. De tager sgu da ansvar også på et fælles europæisk plan. Ej, nu vil jeg hjem. Jeg har en ostemad, og jeg vil hjem. Kommer du med, Morten?
Og det der overrasker mig også, det er altså det her med, at de faktisk går op i at stemme til det parlamentsvalg. Jeg tænkte, det var dem, der bare sad derhjemme og så Netflix, eller var på TikTok, eller hvad fanden de laver. Men de går sgu ned og stemmer, de gør fandme deres indflydelse gældende. Det er jeg sgu lidt imponeret over. Ja. Ej, det var en god dag, synes jeg. Det var en rigtig god dag. Ja, det har været meget god, men ja. Jeg har bare ikke kunnet være med at tænke på alt det der med... Altså, jeg er lidt meget nysgerrig på Scaninvest. Scaninvest? Altså... Helt kort, så Scaninvest var en klassisk import-eksport virksomhed. Vi havde meget fokus på de nye markeder i Europa, der ligesom opstod derefter efter den kolde krig. Og de nye indtrædende Østlande der, det er også masser af handel i Norge, havde vi masser af. Det. Jeg var sammen med min daværende kompagnon, Karl Johan. Og der var gang i den de år der, det var der altså. Ja, det gik måske også lidt for stærkt en gang imellem. Der skulle vi nok lidt have trukket i håndbremsen og lige have sagt, hvad er det egentlig? Hvad er det, vi vil, og hvad er det, vi har gang i her? Men det gjorde vi ikke. Vi kørte derudad. Og en sjov tid, der var gang i den der, men det gik bare så stærkt. Ja, det var lige efter valget i 89. Nej, nu bliver det for spændende, Morten. Det gider vi ikke mere af. Jeg behøver ikke en kommission til at finde ud af det her. Slut. Det går jo ikke helt, som jeg havde planlagt. Vi kan ændre verdensdagsordenen. Jeg står her med alle mine talenter og vil rigtig gerne ind i Europaparlamentet. Bare et lille glas, bare et lille glas. Ej, det skal sgu mere til at slå formanden om kul.